Her hos Aarhus Seashop har vi Danmarks største udvalg af sejlertøj. Bagmer ser du det nye udvalg fra Henry Lloyd. Sejlertøjet fra Henry Lloyd er i absolut topklasse med friske farver, moderne snit og med Gore-Tex-membran. Her er der sejlertøj til alle typer sejlere, offshore-sejlere, tursejlere, kapsejlere og motorbådsejlere. Udvalget fra Henry Lloyd er stort, så vi er her for at hjælpe dig med, at du finder det rigtige. Hvis du er i tvivl om, hvad du skal vælge, så tag fat i os på mail eller telefon. Eller endnu bedre, lav en tur ud af det og besøg os her i butikken. Så finder vi sammen det sejlertøj, du har brug for, så den passer til dit behov og din økonomi.